Det er altid meget professionelt setup, og baner i fuldstændig verdensklasse. Det er Mark Hostrup. JB Hansen. Nikolaj Tenning. Oliver Sur. Andreas Hardø har kørt hele natten. Anders Hansen, forsvarende mester. Det er en dejlig dag, vi alle sammen glæder os til. Det er en super bane, vi skal spille, altid i super stand. Det er bare sejt at være en del af. Det er virkelig cool. Alt, hvad man kommer i nærheden af den her stemning her med de bedste spillere i Danmark, det er helt enormt. Der er en masse Challenge Tour-spillere med, og et par Europa Tour-spillere. Det er et stærkt felt og en god bane, og noget vi glæder os til.